Hej. Som I jo ved, så er vi i gang med et forløb om romantikken. Og i romantikken, der var en række strømninger, der gjorde sig gældende. En af de strømninger, det var naturromantikken. Den skal vi se lidt nærmere på næste gang. Og i den forbindelse vil jeg kort gennemgå nogle af de elementer, der gjorde sig gældende i naturromantikken. I romantikken troede man på, at alle skabninger var del af en stor altomfattende organisme. Både mennesker, dyr og planter var grundlæggende skabt af naturen, og naturen forbandt også alle væsener og fænomener. I tiden inden romantikken havde man været meget optaget af naturvidenskabelige opfindelser og af at kategorisere dyr og planter i forskellige kasser. I romantikken vil man ikke adskille og tænke i kasser, men hellere tænke i sammenhæng og forbindelser. Man ophøjede naturen og mente, at naturen var en guddommelig eller åndelig kraft, som var til stede i alt. Man kaldte den idé for organismetanken. Ordet organisme betyder en levende helhed. Og hvis man forestiller sig et fælles hjerte, der banker i alle mennesker, dyr og planter, så kan man måske få en fornemmelse af, hvad organismetanken betød. Man kalder også naturromantikken for universalromantikken. Universal, det betyder som gælder for alle, altså noget, der gælder for alle. Alle var forbundet af samme universelle ånd. Baggrunden for organismetanken var, at man var bange for, at mennesket blev adskilt fra naturen og dermed fra ånden. Man var bange for, at hvis mennesket kun levede i byerne og kun var optaget af videnskab, teknik, fornuft og politik, så ville det miste kontakten til naturen og til ånden. Dermed ville mennesket miste sine naturlige evner som umiddelbarhed, følelser og fornemmelser for sammenhæng. Romantikerne vil altså forbinde mennesket med naturen. Og det er blandt andet også derfor, vi ser så mange af de her malerier, hvor mennesket spiller en rolle i naturen. Men det var ikke kun kunstnere og forfattere, der var optaget af naturromantikken. Også videnskabsmænd som botanikere, kemikere og fysikere var optaget af naturen. Den kendte danske videnskabsmand H.C. Ørsted skrev bogen Ånden i naturen, som netop handlede om organismetanken. H.C. Ørsted han er verdensberømt for at opfinde elektricitet, men han var altså også optaget af sammenhængen mellem alle organismer. Det er blandt andet nogle af de tanker, I skal tage med til næste gang, hvor vi skal se endnu nærmere på naturromantikken. Hej.